Kunne du godt tænke dig baller som de her? Eller lov som de her? Det har jeg fået, og jeg er så glad for det. Kom ind og se, hvad min hemmelighed er. Den nye MaxFit Women Shake. Den er bare så smart, og den har givet mig et helt nyt liv. Der er 3 forskellige måder, og alle mulige andre. Du kan bare prøve dig frem, se med her og få nogle gode idéer. Først er der den originale. Up and down. Det styrker både lårballer og baller. Du får jerndår, hvis man kan sige sådan. Så er der også de klassiske stener. Det er bare til let. Det er rigtigt. For det første, så er der den lette up and down. Så er der overhead-metoden. Den styrker overarm og balanceevne. Hvis du samtidig laver den up and down, så er det helt fantastisk. Hvad synes du om MaxFit Twist and Shake? Jeg er simpelthen så glad for det. Før var jeg overvægtig, men nu er det stadig også. Ja, og det er simpelthen forandret. Det samme på mig. Så nu. Efter. Vi skal være til test. Jeg har tabt mig 42 kilo på 2 måneder. Prøv at se før og efter filmen. Før. Efter. Det er simpelthen bare fantastisk. Tiden flyver afsted, og kiloen rasler af. Og bagefter, så er det smukt. Prøv nu den nye MaxFit Twist and Shake. Du finder den lige der, hvor du handler. Og skriver den nu. For at krakke stedet med i filmen. Det kan du bruge til. Pause. At lave stemme der. Den nye app kan prøve at sælges kun i Viborg.